Eller han skal i bad. Og lad os bare sige, at han kan ikke lide det. Og han ved godt, at han skal i bad. Hvor godt. Så. Au, jeg kan ikke grine. Og så stak han ud af halsbåndet. Nu skruer farmand dissen på. Det kan være, at du skal stramme halsbåndet lidt. Nu løfter han ham. Nå, bønne. Jeg gør mega ondt at grine, ja. Ja, du skal. Det er godt vildt. Ja. Sådan, det var godt. Det bliver så dejligt. Så du er. Jeg ønsker, det var mig, der skulle bad. God bad, Dalle. God bad, Fælter. Hvis du flytter dig nu, så flytter han.